Hej folkens, Andreas Fransen her, og velkommen til endnu en video. I dag der skal jeg synge endnu en af de her sange, som jeg sang fra Hjalmar Larsen. Han havde skrevet sin sang hjem til en anden, og den tilegnede jeg jo til en pige, jeg rigtig godt kunne lide. Den her gang vil jeg gerne tilegne sangen til den pige igen, og det samme med den næste sang fra Hjalmar. Fordi det endte faktisk med, at jeg blev kærester med hende her pige. Sangen hedder Marie, men min kæreste hedder Jeanette, men det er Jeanette, jeg mener hver eneste gang, jeg synger Marie. Så det er sådan, det er. Lad os starte Marie op, og se hvordan det går. Sorry, det er forkert sang, kan jeg se. Marie var som skabt for mig, men så snart hun viste sig, kunne det mærke modet svinde. Og med ord, der kun blev færre, skulle jeg prøve at erklære, hvad jeg følte for hende. Men alt jeg ville sige, det sagde Marie, før jeg kunne ytre mig. Sådan i hånd gik vi hjemme, fra det øjeblik af var vi aldrig hver for sig. Da smilte hun og sagde, at om 42 dage tog hun et års tid til Mexico. Der var et liv for hende der, men selvom jeg skulle blive her, kunne det stadig være os to. Men hvad kunne jeg sige, når jeg så Marie, fuld af mod på eventyr? Jeg måtte da kunne lære at kunne bære. Vi skulle være hver for sig. Synes jeg, at det skulle være nemt at bo på hver sit kontinent, og tænker kun på hendes verden. Den ligger som vi selv har rent, men mit indre det er spredt, så er det et mund i hendes verden. Og der må mere at sige, når mig og Marie endelig ses igen. Jeg ender det hele, og skal vi så dele gyldne minder hver for sig. Mange minder hver for sig. Marie, kom nu hjem til mig. Nej, nej, nej. Na, na, na. Og det var altså sangen Marie med Hjalmar Larsen. Hvis I gerne vil se mere af sange fra Hjalmar Larsen, så giv den her et like. Og husk at subscribe. Del videoen med familie og venner. Og så ses vi ellers bare i min næste video, som også er med Hjalmar Larsen. Hej!